Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg et haul til jer, og det er for et par måneder. Skal vi lige se her. Skal vi lige være helt præcise og sige februar, marts og april. Yes. Fordi jeg købte ikke så meget i løbet af måneden, så jeg slog det bare sammen. Og til sidst blev det alligevel lidt, fordi så var der tilbud på nogle ting, så jeg kunne købe lidt mere og sådan noget. Så derfor så, ja. Sådan er det. Jeg tænker, at vi starter med det, jeg ikke kan vise. Jeg har købt Lion King inde på, iTunes, og jeg har købt Sims småt og godt, eller det er faktisk ikke mig, der har købt den. Det er min kæreste, der har købt den til mig. Småt og godt Sims stuff pack, tror jeg det var. Game pack, jeg ved det ikke. En eller anden pack. Ja. Men ja. Skal vi komme videre? Jeg tænker, at vi starter med make-up'en, fordi det triller lidt rundt herovre. Og så kan jeg nemlig lige få det lagt på plads. Lad os starte med Tarte. Der har jeg købt den her Tarte Tartelette in Bloom. Og hvis jeg nu lige pakker den ud. Jeg vil nemlig lave sådan en helt video med Tarte, med de tre Tarte-produkter, jeg har købt. Som er sådan en A Meeting With, og den ser sådan her ud indeni. Den er virkelig, virkelig flot, og jeg glæder mig til den, og det er virkelig sådan en, jeg vil kunne komme til at bruge rigtig, rigtig meget, fordi det er hverdagsfarver. Jeg lægger lige den op i skuffen til den. Og den anden, det er Tarte's Base Tape, som er en hydrating primer, som ser sådan her ud. Den er sådan helt mælkehvid. Og der er en pumpe og et rigtig fint låg. Jeg synes altid, at Tarte produkter er rigtig luksuriøse at se på med guld og det der. Altså, det er virkelig, virkelig nogle lækre produkter at se på. Men ja, så er der også Tarte Shape Tape Concealer, som ser sådan her ud og har lilla på guld, der hvor den anden var blå. Men ja, det var de tre produkter, jeg købte fra Tarte. Så købte jeg alt i Rina The Diva make-up'en, som jeg har lavet en video på, som jeg linker heroppe i kortet. Jeg har købt paletten, der var 25% på nemlig. Og der var 20% på Tarte, da jeg købte det, så det er derfor, jeg kunne købe lidt ekstra. Så er der læbestifterne, som er Beauty Boss, Tempted og Jungle Diva, og de her swatchet videoen, så kommer jeg ikke til, og det er det samme med lip linerne, så dem må I lige hoppe ind og se. Og så er der mascaraen. Mascaraen er jeg ikke helt så vild med. Den er rigtig god til, når jeg har falske øjenvipper på. Men ja, kan vi lige stille det på plads. Så da jeg købte Tarte-paletten og Tarte-primer, der købte jeg også Narciss Orgasm Blush, som er den her virkelig fine en. Så købte jeg to ting på MAC, fordi de havde også noget 20% på. Og som sagt, det her købt over længere tid. men det er Lightscapades. De havde lavet sådan en limited edition indpakning. Jeg havde tænkt mig at købe den, eller havde haft kigget på den på et tidspunkt. Og så da den kom i den her indpakning, så var jeg simpelthen nødt til det. Og så er der den her Craving Amplified læbestift, som jeg har på. Nej, det er ikke den, jeg har på. Det er en anden en. Det var den, jeg købte på Black Friday. Det var mig, der lige rodede noget sammen. Ja, sorry, men det vil jeg skrive ned i beskrivelsesboksen som altid. Så var de her bukser også på tilbud hos Sankesonne, som er sådan nogle læderlook bukser, som er sådan lidt løse i det. Og så hernede er de sådan lidt stramme i det, samtidig med de løse. Det er sådan nogle rigtig lækre
De er ret dejlige at på, og der er lommer og sådan en snor, man kan binde. Så dem købte jeg også, de var sat ned. Jeg kan ikke huske, hvor meget de var sat ned til, fordi det var tilbage i februar måned, tror jeg det var. Men de skal ikke på plads. Og så vandt jeg en kjole hos Like London, som er Christian fra årgang 0's mor, som har sit... som har sit mærke, Like London. Og der har jeg simpelthen vundet en kjole. Den er virkelig, virkelig flot. Sådan kortærmet. Men ja, rigtig, rigtig flot kjole. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er sjældent, jeg vinder noget. Altså, jeg vinder som i aldrig noget. Lige meget hvad jeg deltager i. Jeg deltager i mange konkurrencer, så der var man heldig. Så var jeg i Føtex og købte Den Tavse Patient. Den har jeg ikke læst endnu. Fordi så kom Geckos nye, hvad hedder det nu, bog, og den vil jeg gerne læse. Den havde jeg glædet mig til at læse, jeg havde forudbestilt den her. Jeg havde så ikke set, at den udkom dagen efter, men jeg forudbestilte den dagen før den kom. Men altså ja, ja. Men Den Tavse Patient, der står her, den succesfulde billedkunstner Alice Bjørnsson, skriver dagbog for at få afløb for sine følelser, men først og fremmest for at overbevise sin mand om, at hun har det godt. Det sidste, hun ønsker, er at være til besvær for Gabriel, eller at gøre ham ondt, indtil hun en aften skyder ham 5 gange i hovedet og nægter at tale igen. 6 år efter mordet dukker en lederstilling op på sikringsafstanden The Groom, tror jeg det hedder, i nordlige London, hvor Alice er indlagt. Kriminalpsykolog Theo Faber har været optaget af hendes sag i årevis og er sikker på, at han kan få hende til at tale noget, ingen andre er lykkedes med. Men måske stikker Alice tavshed langt dybere, end han først troede, og hvis hun taler, vil han så virkelig høre sandheden. Den lyder meget, meget spændende, men jeg skal lige læse den anden først, og så går jeg i gang med den her, fordi jeg har også forudbestilt en bog den her måned. Jeg har forudbestilt 2 bøger. Geckos og så Nana Johanne fra De Unge Mødres Biologi også. Men ja, den kan jeg læse, når jeg er færdig med Geckos. Den er snart. Jeg er snart igennem den. Så har jeg købt i normal ansigtsscribes, som er Nivea's Micella Skin Breathe Expert. De sorte. Så har jeg købt en sådan wet bust med, hvad hedder det nu, med Belle. Og jeg gemte lige kassen her, fordi at hvis man sidder og tænker, om man kan få med andre prinsesser, så kan man godt det. Man kan få med Snehvide, Belle. Belle, det er den, jeg har. Askepot, Jasmin, hvad hedder hun nu? Pocahontas og Belle, og de er her. Og jeg fandt endelig, jeg havde været 2 andre eller normaler først, og så fandt jeg den op i Ballerup Center. Og sådan er det altid. Jeg har glider i alle andre normaler i den i Ballerup Center, og så har de det der i Ballerup Center. Ja, så har jeg også købt et par sko, som jeg også forudbestilte. Men de er fra Copenhagen Shoes, lavet i samarbejde med Josefine Valentin. Og det er den her støvle. Den er virkelig, virkelig god at gå i, selvom den er virkelig behagelig at gå i, at det er sådan en høj spids støvle. Men ja, det var i hvert fald det, jeg har købt i løbet af de sidste par måneder. Og hvis I kunne lide den her video, så må I huske at give videoen et like og abonnere og kommentere på kanalen. Det hjælper i hvert fald min kanal. Hvis du tænker jer at følge med i lyd bag kameraet, så er min social media, som altid har skrevet noget beskrivelsesbakken. Ellers må I have et dejligt, hvis I skal.